Hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg også, at jeg har et større talent som træner til at komme længere, end jeg gjorde som fodboldspiller. Jeg hedder Mikkel Jespersen, og jeg er 32 år gammel, og jeg er spillende assistent i Kolding IF. Det er en kombination af, at jeg skal være spiller, som det nu kræver, og så samtidig også have nogle trænermæssige opgaver i klubben, hvor jeg skal hjælpe de andre trænere, og specielt Christoffer, med at løse de opgaver, der nu er i weekenderne. Det første halvår var det lidt på prøve, og så gik det jo rigtig godt det halvår, der er i hvert fald resultatmæssigt, men også vores samarbejde inde på kontoret, både med Niklas og Christoffer. Alle de der opgaver, det gjorde, at jeg faktisk blev en bedre fodboldspiller også, så på den måde så holdt vi ved. Jeg kan i hvert fald mærke, at mine præstationer på banen blev bedre. Jeg glemte nogle gange lidt det der med, at man bare var spiller, jeg slappede bare af i det. Altså, når man bliver assistenttræner, så er det jo mit hold, altså det er mine drenge. Ligesom Christoffer også synes, det er det, så er det jo også samtidig mig. Jeg har været del med til at udvælge dem, der skal spille, og den måde, vi også skal spille på. Så på den måde så slappede jeg lidt mere af i den rolle, og det gjorde også, at mine præstationer på banen blev bedre. Da jeg blev spillende assistenttræner, der var det en af de overvejelser, jeg gik med, om jeg skulle ud af omklædningsrummet, men jeg føler også stadig også, at den person, jeg er, jeg kan godt lide det sociale omkring et fodboldhold, så det var vigtigt for mig, at jeg stadig kunne være nede i omklædningsrummet, og det blev også påtalt over for drengene dengang, at selvom jeg var dernede, så skulle man stadig kunne være vis utilfredshed over, hvis det havde været en dårlig træning, eller man lige er utilfreds med Christoffer over et eller andet, han har sagt til en eller noget. Det ville jeg aldrig nogensinde gå til ham med. Den fortrolighed har jeg. Har du prøvet den der situation, hvor du... Det sker, jeg vil ikke sige dagligt, men det sker ugenligt, at der er et eller andet omgangsrum, hvor der er noget utilfredshed, eller der er nogle private sager, som du ved, nogle gange ikke kommer helt op på trænerkontoret. Og der, nogle gange lader jeg det passere, andre gange så tager jeg hånd om det, fordi det har jeg også lært i fodboldverdenen, at hvis det ikke fungerer uden for banen, eller hvis det ikke fungerer nede i et omklædningsrum, så præsterer man heller ikke nogensinde, når det tæller. Hvis folk spørger dig, hvad du laver, siger du så, at du er fodboldspiller, eller siger du, at du er fodboldtræner? Så siger jeg, at jeg er fodboldspiller. Det siger jeg, fordi det er stadig der, jeg føler, at jeg er mest. Altså, jeg er mere fodboldspilleren, jeg er træner, fordi at, altså, der er så mange ting i at være fodboldspiller, der stadig gør, at det er det, jeg føler, jeg er mest. Vig og jeg, det er jo et begyndende venskab, vi har. Hvis jeg ikke har præsteret godt, så har han været god til at fortælle mig det, og hvis der har været noget i vores taktik eller vores træning, der ikke har været godt, har jeg også været god til at fortælle ham det. Så på den måde, så udnytter vi den her rolle så godt som muligt, så der bliver ikke gemt noget. Det kan være faren ved sådan en rolle her, det er, hvis man, du ved, ikke går og fortæller hinanden, fordi man også gerne vil være lidt rare ved hinanden. Det synes jeg bestemt ikke, vi er, og sådan er vi heller ikke som typer. Nej, det kan ikke lade sig gøre. Hvorfor de ligger 1, 2, 3, 4? Så jeg har sagt fra dag i dag, at hvis der er andre, der er bedre end mig, så skal de spille. For mig der handler det om at vinde, og hvis jeg ikke er den bedste topgaven, så skal jeg ikke spille. Og det ved jeg også godt. Men jeg vil også, og det kan, tror jeg også, Vic, han kan skrive under på, at jeg er stadig lige så indebrændt, hvis jeg ikke skal spille inden, fordi så ved jeg, at så kunne jeg have gjort det bedre. Men det er 100% det, der har været aftalen fra start, at det er, at hvis jeg ikke er den bedste, så skal jeg ikke spille. Det er jo også ens egen kvalitet. Jeg har store drømme som træner, og jeg tror faktisk også, at hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg også, at jeg har et større talent som træner til at komme længere, end jeg gjorde som fodboldspiller, eller har gjort som fodboldspiller. Jeg har store drømme for mig selv, og jeg vil være den bedste mulige udgave af mig selv, når jeg bliver fodboldtræner og forsøger at komme så langt som muligt. Jeg håber da en dag, at jeg får lov til selv at sige, okay, nu er det ikke fodboldspiller, jeg skal være længere, nu er det fodboldtræner, jeg skal være. Den dag, når den kommer, så håber jeg, at jeg får lov til at sige det selv, men man kan aldrig sige, hvordan det kommer til at ske i fodbold. Det har jeg været nok i branchen til at vide, at det er sådan, det er.